København sidst i 1700-tallet var en lille by, men samtidig hovedstaden i et verdensomspændende handelsimperium, der talte kolonier i Vestindien, Afrika, Indien og handelsstationer så langt væk som Kina. Og de største skibe var de store kinafarere. Det var svært at rejse til Kina dengang. Det kunne tage 3 år at rejse til Kina, så skulle man hjem igen. Det kunne tage lige så lang tid. Det betød sådan en tur kunne vare 6-7 år, før man kom hjem. Langt under havet solen stod, der kun hilsede ved grøn og sol. Men det kunne betale sig, for man havde dyre varme hjem, som te og porcelæn og silke og lak, arbejder, som kunne sælges dyrt i Europa. Selv den usleste sømand kunne tjene en formue på sådan en kinafars, men dem, der tjente de virkelige formuer, var direktørerne, som for eksempel direktøren for Asiatisk Kompagni, Johan Leonhard Fix. Men han var ikke født med en sølvske i munden. Han var tværtimod født i Frankfurt, i en fattig hosekræmmerfamilie. Og han forlod sin familie, som ung med en byld på nakken, gik til København. Og da han kunne læse og skrive, kom han med ombord på et kinaskib og stod af i Indien, hvor han overlevede sygdommen og endte som guvernør. Han opdager, at kineserne er vilde med opium, og opium kunne hentes billigt i Indien, smugles til Kina og sælges dyrt. Han tjente et formuefix, trækker sig tilbage til København og køber en gård, Amaliegade 13, hvor han bor resten af sit liv. Han var dog ikke populær i København. Han deltog ikke i det sociale liv. Han var kendt som en stridbar og mærkelig mand. Han dør i 1807. Hans monument er et af kirkegårdenes mest imponerende. Det forestiller en pyramide, og pyramiden blev dengang set som den højeste form for visdom. På pyramiden er der et relief af Fix. Rundt om er der en slange, der bider sig selv i halen. Det er et evighedssymbol. Og på pyramidens base er der en skibsstævn, en globus og en træfork. Og globusen og skibsstævnen er tegn på den berejste, og træforken er symbol for havguden Neptun. Nedunder er der en hjort, og hjorten er et symbol for en gammel salme, der refererer til den tørstige hjort, og her tørsten efter viden.